Hej, jeg hedder Mark, som I lærer nok ved, og jeg har lavet en analyse af novellen Brødrene, også kaldt Forældre. Bare lige for at starte af med resumé. I den her novelle, der har vi med to hovedpersoner at gøre. Vi ser det mere fra den ældste perspektiv, men der er også den yngste. De to er på vej til Odense fra København, hvor at de skal besøge deres far, som de ikke rigtig har haft særlig meget at gøre med de sidste par år. Fordi han boede i USA og er nu flyttet til Odense med sin nye kone Heather, hvor at de så skal have et barn. Men imens de her to drenge, de sidder på toget, snakker den yngste bror hele tiden om deres far. Han er ret begejstret for, hvor mange penge faren tjener, og hvad de måske lave, når at de ankommer til Odense. Mens at den ældre bror, som er fortælleren i den her, er mere skeptisk og vred på faren, fordi han føler lidt, at faren ikke gider dem længere. Men det er sådan, at når de nærmer sig Odense, så foreslår den ældste, at de kan tage videre til mormoren og morfaren i Skanderborg. Men da toget så stopper ved Odense, så tager han hans lillebrors hånd, og de går ud på perronen og møder deres far. Og så er der personkarakteristik. I den her, som jeg sagde, har vi to hovedpersoner. Vi har den ældste og den yngste. Den ældste virker ret vred og sarkastisk. Han prøver på en måde, kan man sige, at virke cool over for sin lillebror, og ret ligeglad. Men man kan godt mærke på ham, at han faktisk er ret såret, og han savner faktisk bare sin far. Han har på en måde mistet tilliden til ham, fordi faren har svigtet dem. På en måde både økonomisk, fordi han ikke var så god til at hjælpe deres mor, og følelsesmæssigt. Så er der den yngste bror, som der er mere naiv. Han er håbfuld. Han ser stadigvæk op til faren, og tror på det bedste. Han minder lidt på en måde, kan man sige, om et barn, som der ikke rigtig ved, hvad der sker rundt om ham. Men på en måde efterligner han også bare lidt hans bror. Så er der, hvis jeg skal forklare lidt om faren og moren, de er skilt. Faren er ikke særlig meget i drengenes liv. Han har fået en ny kone, skal til at have et barn. Og den ældste virker lidt, som om han føler, at han har skuffet ham. Eller at den ældste føler, at faren har skuffet ham. Moren derimod, hun kæmper hårdt for at få det hele til at hænge sammen. Hun er alene med børnene hele tiden, og prøver sit bedste for at få dem til at gro op på den bedste måde. Så har vi et miljø, hvor at den foregår i et tog, hvor man på en måde kan sige, at det hele tiden ændrer sig på vej til Odense, fordi at de kommer ind i nye byer. De er selvfølgelig i sådan en togdel, hvor at man på en måde kan sige, at det er lidt lukket og klaustrofobisk, hvor at det virker lidt som om, at de ikke rigtig kan slippe væk fra hinanden, eller fra tankerne om deres far. Det her psykiske miljø er på en måde præget af den her usikkerhed og splittelse mellem, om de skal vælge at tage hjem til mormor og morfar, eller om de skal tage til faren. Hvor at man på en måde kan mærke på brødrene, at de kommer fra den her familie, der hænger særlig godt sammen. Hvor at den ældste bærer den her vrede, mens at den yngste prøver at holde fast i håbet. Så man kan på en måde sige, at i det her sted, der bliver det lidt fyldt af tanker og følelser om deres far, som om at de kæmper lidt imod det. Eller storebroren kæmper mest. Så. Fortælleren. Vi har en førstepersons fortæller, som der er den ældre bror. Vi ser det på en måde gennem hans øjne. Vi har at gøre med en indre synsvinkel, fordi vi får på en måde adgang til den ældstes tanker og følelser, hvor vi får lov til at høre hans side af historien, hvor vi derfor ser faren på lidt en kritisk måde, som han gør. Det gør på en måde den her tekst lidt mere personligt og realistisk,
fordi vi mærker hans sådan, frustration og usikkerhed om, ja, hvad han tænker om faren. Så, ja. Men i den her, der er der på en måde de her indre konflikter, hvor at det mest er den indre konflikt ved den ældre bror, hvor han savner sin far, men han også føler sig vred og svigtet. Han prøver på en måde at overbevise sig selv, at faren ikke betyder noget, men han kan mærke, at han stadig håber, at faren vil tage imod dem og elske dem. Der er også den her ydre konflikt, som der foregår mellem de her to brødre, hvor at den yngste håber og tror på faren, mens at den ældste prøver at beskytte den yngste mod at blive skuffet. Der er også i den her, der er der meget vigtige temaer, som der virkelig, man kan se meget i dem, som forældresvigt, om at man kan mærke, hvor meget faren har svigtet dem, og hvordan det har påvirket deres liv. Men der er også den her broderskab om, at de prøver at hænge sammen og være gode brødre, hvor at de på en måde har deres forskellige meninger. Så hvor at den her novelle på en måde, kan man sige, den viser lidt, hvordan skilsmisse og afstand, det kan sådan gøre meget ved børns udvikling og gøre børn usikre og ked af det. Især når man på en måde kan sige, at en forældre har startet et helt nyt liv. Budskabet ved den her er måske, at børnene bliver dybt påvirket af forældrenes valg. At de prøver at beskytte dem selv mod skuffelse, selvom det betyder, at de lukker for deres egne følelser. Altså, at forældre skal huske, hvor meget deres valg det påvirker deres børn, og at børnene faktisk bare prøver at beskytte dem selv i sidste ende, når at forældre ikke vælger et godt valg. Min vurdering ved den her novelle til dag, det er, at jeg synes, den her novelle i min mening er ret rørende og realistisk, fordi den viser, hvordan mange børns liv desværre er, og sådan, hvordan man valg af forældre nemt kan påvirke dem. Jeg synes, sproget er ret godt brugt, fordi vi hører det fra en rigtig dreng i fortællingen. Altså, dialogen virker ægte, og ideen om det her tog, det virker ret godt metaforisk. De er på vej et sted hen, og de ved ikke rigtig, hvad de venter på. Om en far, der er velkomne, eller en far, der er lidt ikke så glad for, de er der. Så jeg synes også, at slutningen er ret stærk, hvor at broren selvfølgelig ender med at tage sin lillebrors hånd og sige, kom, vi er her. Selvom han nok er vred og skuffet, så vælger han på en måde, kan man sige, kærlighed. Og det gør novellen i en form meget menneskelig. Men jeg synes, den er rigtig god, den her novelle. Så ja, det var min novelleanalyse. Og så vil jeg bare lige sige tak for at lytte, kan man sige. Jeg håber, at den opfyldte alle ønskerne.